Ja, og her står jeg så med to af pigerne fra Munkebjergskolen, som jeg har været med til at spille mod Sankt Hans Skole og tabt 13-0. Hvordan føles det? Altså, det føles ret dårligt. Men altså, vi har også, det er jo sådan første gang, vi har lavet det hold på Munkebjerg pigehold. Så altså, vi havde heller ikke regnet med noget stort. Noget. Altså, og så er det, vi fik at vide, at vi skal spille mod Sankt Hans, så hvis vi gør det. Men vi har givet skallen, eller hvad det hedder. Ja. Hvad gjorde I for at samle holdet? Vi har været rundt og spørge. Ja, bare gået på døren, jeg får hørt, om vi kan være med. Og så i starten var der ikke særlig mange, der havde lyst, men så der kom flere og flere. Ja. Nu når man taber en kamp 13-0, så siger jeg sig selv, så har man nok ikke så mange chancer i løbet af en kamp. Men alligevel, Sofia, så var du tæt på at score. Hvad skete der lige omkring den situation? Det ved jeg ikke. Jeg tror, at deres forsvarsspiller lige på vinder, så skubbede mig væk. Det var ikke så godt, scoret, men det er. Når man nu spiller forsvar overfor et hold, som scorer 13 mål, hvordan føles det så? jeg ved ikke rigtigt, sådan, vi gav det jo sådan en skalle, så jeg ved ikke rigtigt, vi kunne nok selvfølgelig godt have gjort nogle ting bedre, men det er selvfølgelig det er vores første kamp, og vi har ikke rigtig spillet før. Og sådan alle næste, og når der var næsten ingen, der spillede fodbold før, så vi havde ikke regnet. Og så skal lige sige, at vi kun har trænet en halv time. Jeg synes stadigvæk, I klarte det flot. Ja, tak. Så, og jeg kan også se, selvom I egentlig har tabt med rigtig meget, så smiler I stadig. Det er også vigtigt i vores turneringer. Ja, det er også bare for sjovt. Men hvad er chancen for at se jer igen næste år? Jeg tror, den er ret stor. Ja, vi stiller et hold igen næste år. Hvad med jer to? Regner I med, I skal være med? Nej, jeg tror ikke, jeg skal med. Jeg tror, jeg skal på efterskole. Okay. Så jeg håber, der er en ildsjæl, som har lyst til at samle et hold sammen med Sofia i hvert fald. Så glæder jeg mig til at se jer igen næste år i hvert fald. Yes. Og tak for denne gang i hvert fald. Så lad os til det.